så længe der ikke har været nogen sager, hvor man kan sige, jamen folk de snyder, eller folk de kommer ikke til tiden, eller kører hjem til tiden, så længe der ikke har været nogen eksempler, synes jeg ikke, det var rimeligt at begynde at lave noget GPS-overvågning. Den første tanke er jo lidt for alle, at nu er Big Brother, skal lige holde øje med det hele. Så fik jeg bare brev, at jeg blev bortvist på grund af snyd med signal. Men vi har ikke snydt. Vi mener, det er en sådan set en naturlig del af det, at have en ledelsesret over for vores medarbejdere. Det her er en GPS-sender. Hvis en arbejdsgiver sætter sådan en her i sine firmabiler, så kan han altid følge med i, hvor firmabilerne er henne. Han kan se, hvornår bilerne kører, han kan se, hvornår de stopper, og han kan også se, hvor hurtigt de kører. Arbejdsgiverne de siger, at de installerer de her GPS-sendere for at teorisikre bilerne, og for at sikre, at man kan komme så hurtigt ud til kunderne som muligt. Men en undersøgelse, vi har lavet, viser, at en stor del af medarbejderne de også mener, at det her GPS-udstyr det bliver brugt til at overvåge og kontrollere de ansatte. En af dem er Carsten Sørensen fra Brøndby Strand. Han og kollegaerne i VVS-firmaet Basen AS er flere gange blevet indkaldt til samtale, når ledelsen undrede sig over oplysningerne fra GPS-senderne. Vi skal ind til noget lønforhandling også. Og så ligger der papir mod, vendt om. Og så sidder vi der og snakker om penge, og alt det andet. Han vil ikke give nogen penge, og fred være med det, og det er jo sådan, er det jo. Men så vi så vender en papir om. Prøv at se. Du har været hjemme 10 minutter før et par dage. Hvad skal jeg gøre med det? Og så i den situation, der ved man ikke, om man, ja, hvad man skal sige, hvad man skal gøre. Ah, det var godt, myggen. Carstens arbejdsgiver har lavet en aftale med medarbejderen om, at GPS-senderne kun skal bruges til teorisikring og hurtig kundebetjening. Firmaet havde altså ikke oplyst, at de også kunne bruges til at overvåge og kontrollere. Derfor er det et brud på aftalen, at Carstens arbejdsgiver kaldte ham til samtale om dataerne fra GPS'en. Og de lovede os, at de ikke ville sidde og kigge på overvågningen overhovedet. Hvordan blev lovet det? Det sagde direktøren og ledelsen til mig. Nej, det var ikke til det. Det var til statistik og ganske almindeligt at se, om vi ville gøre noget hurtigt. Der blev ikke brugt noget på os. Kom. Og sit. Og sit. Og sit. Vi har lavet en uvidenskabelig undersøgelse blandt 100 VVS'ere, elektrikere og skorstensfejere. Her svarer 55, at de har en GPS-sender installeret i deres firmabil. Af de 55 oplever næsten halvdelen, at GPS-senderne bliver brugt til andet end det, arbejdsgiveren fortæller. Vi spurgte efterfølgende denne gruppe, hvad de mener, at GPS-senderne ellers bliver brugt til. De fik mulighed for at komme med flere svar. En svarmulighed var, at arbejdsgiverne bruger senderne til at kontrollere, at de ansatte arbejder de korrekte antal timer. 19 satte kryds for den mulighed. En anden svarmulighed var, at arbejdsgiverne bruger senderne til at sikre, at firmabilerne ikke bruges i fritiden. 18 satte kryds for den mulighed. En tredje svarmulighed var, at arbejdsgiverne bruger senderne til at sikre, at de ansatte bruger firmabilerne til arbejdsrelaterede gøremål. 16 satte kryds for den mulighed. En fjerde svarmulighed var, at arbejdsgiverne bruger senderne til at sikre, at de ansatte ikke udfører sort arbejde. 9 satte kryds ved den mulighed. En femte svarmulighed var, at arbejdsgiverne bruger senderne til fartkontrol. Den mulighed satte 6 kryds ved. Hvis en arbejdsgiver bruger GPS-sendere til at overvåge, har han ifølge persondataloven pligt til at fortælle det klart og tydeligt til sine medarbejdere. Det forklarer Dorte Vesterdal, der er advokat ved advokatfirmaet Ret & Råd og ekspert i personalejura. Man skal som arbejdsgiver jo præcisere, hvis det er, men det er også et formål. Det er, at vi vil overvåge og finde ud af, hvor lange pauser holder I, hvornår kører hjem om eftermiddagen. Så må jeg jo anbefale at sige, så bliver I nødt til at få gjort jeres overvågning tydeligere, at vi overvåger altså også, hvornår I kommer og hvornår I går. Gennem sin praksis rådgiver Dorte Vesterdal flere virksomheder i brug af GPS-sendere i firmabiler. Hun fortæller, at det er langt fra alle, der har styr på reglerne. Man kan da godt som arbejdsgiver så samtidig så sige, og det er jo med det formål, at vi vil holde øje med, hvad du laver. Men så skal man jo gøre opmærksom på, at det er det, man vil. Men det er de færreste arbejdsgiver. Så langt går de jo ikke. De siger det med henblik på, at vi kan følge bilen, hvis den bliver stjålet, eller vi kan finde ud af, hvor er bilen henne. Ikke så meget i forhold til, om du overholder dine arbejdstider. Selvom en del arbejdsgivere ifølge Dorte Vesterdal ikke informerer de ansatte om, at GPS-senderne også kan bruges til at overvåge dem, findes der ikke mange sager, hvor danske arbejdsgivere er anklaget for at overtræde den rette brug af overvågning. Men netop nu i arbejdsretten i København venter både fagforeninger og arbejdsgivere på afgørelsen i en sag om GPS-overvågning. Spørgsmålet er så, om medarbejderne var blevet fortalt, at GPS-senderne skulle bruges til at overvåge de ansattes arbejdstid. Det mener de medarbejdere, der vidnede i retten ikke, men Eltel selv er ikke i tvivl om, at de har overholdt reglerne.
årsagen til, det er indført, det er for at optimere vores virksomhed og for at optimere vores drift. Det giver sig selv, at det også kan anvendes til netop at overvåge vores medarbejdere, i og med, at vi jo altid skal kunne dokumentere over for vores kunder, hvad vi laver. Det er Ole Tue Hansen fra Dansk Elforbund ikke enig i. Det er forbundet, der har taget sagen op på vegne af den pågældende medarbejder. De mener ikke, at Eltels ansatte er blevet informeret om, at GPS-sætterne skulle bruges til overvågning. Det, hvor vi så går ind og siger, at det i hvert fald skal være kendt for medarbejderne, det er, hvis man bruger det til at kontrollere medarbejderen, altså den enkelte medarbejder, så skal medarbejderne være bekendt med, at de også benytter GPS'en til det formål. Fordi at medarbejderne skulle have en mulighed for ligesom at kunne svare for sig, hvis han bliver konfronteret med noget udsving på den her GPS, som han skal redegøre for. Vi får desværre ikke afgørelsen på den her sag med i den her omgang, for der går mellem 3 og 5 uger, falder dom. Men det er en sag, som begge parter kalder principiel, og den kan få betydning for måden, man bruger GPS-overvågning på i fremtiden. Hos Dansk Elforbund oplever man en stigende frygt blandt medlemmerne for, at GPS-senderne misbruges af arbejdsgiverne. Også Blik- og Rørarbejderforbundet oplever GPS-overvågning som et stigende problem. Vi ser et stigende antal sager, hvor der er GPS involveret i det, i selve sagen. Så sent som i dag har jeg lige haft en, hvor der er en, der var blevet kaldt ind, fordi han har været 9 minutter i Fakta. Det er klart, der kan man jo selvfølgelig sige, der er GPS'en jo også brugt til noget helt andet, end det, der var formålet. Både Dansk Elforbund og Blik- og Rørarbejderforbundet anbefaler, at der på hver enkelt arbejdsplads bliver lavet en aftale mellem arbejdsgiver og medarbejdere med klare retningslinjer for, hvordan GPS-senderne må bruges. Han har kørt i morges hjemmefra. Elektrikerfirmaet Bugreitz AS i Kolding har sådan en aftale. Ejersøn Bugreitz kan på sin computerskærm følge med i sine ansattes færden. Vi skal se på en medarbejder, så har vi mulighed for at zoome ind på vores medarbejder her. Hvis du så vil se, hvor den medarbejder hedder Phil, der er her, se hvor han er henne af, så kan du følge ham ved at trykke på den knap her. Ja. Og så har du faktisk hans helt konkrete position her. Med GPS-systemet kan Søren Bugreis se firmabilernes nøjagtige position. Han kan se, om de står parkeret eller kører, og han kan se deres hastighed. Desuden kan han indstille en alarm, som popper op på hans skærm, hvis bilerne for eksempel kører for hurtigt eller på afveje. Ifølge firmaets aftale må han dog ikke bruge disse muligheder til at overvåge sin ansatte. Det, som den må bruges til, det er, at vi må kunne gå ind og lokalisere bilerne, hvor de er henne her nu. Det vil sige, at vi må faktisk ikke gå tilbage og se, hvor de har været henne, for eksempel hvad tid de er mødt og hvad tid de er kommet ind. Og så har vi aftalt, at, at de ikke må anvendes til at kontrollere medarbejders færden, også til kontrol af hastigheden. Det må vi heller ikke. Det var tillidsmand Lars Dahl, der tog initiativet til at få lavet aftalen. For ham og de øvrige medarbejdere var det vigtigt at få præciseret, hvad GPS-senderne måtte bruges til. Jeg ville jo gerne, at vi fik sådan meget firkantet skitseret, hvad må man bruge det til, og hvad må man ikke bruge det til. Fordi hvis det bare var, at man ligesom sagde ja til, at der må godt være GPS i bilerne, og man egentlig kan bruge til, hvad man vil, så er det jo egentlig fantasien, der sætter grænserne. Men der er ingen tvivl om, at jeg så selvfølgelig helst, at der ikke havde været behov for at lave en aftale. På trods af aftalen mellem ham og medarbejderne, afviser Søren Bugreitz ikke, at han i særlige tilfælde vil bruge oplysningerne fra GPS-senderne. For eksempel, hvis han kan se, at en af medarbejderne snyder. De skal ikke køre en halv time før på byggepladserne, og vi ligesom ved, at vi har dokumentation for, hvornår de er været der, hvis det skulle være et problem. Jamen, det fortæller, at batteriet det er fyldt op. Okay. Vi har forsøgt at få et interview med Dansk Byggeri, der er byggebranchens arbejdsgiverforening. Vi vil gerne spørge dem om deres syn på, hvordan GPS-senderne bliver brugt på arbejdspladserne, og hvad Dansk Byggeri gør for at sikre, at deres medlemmer klart informerer medarbejderne om, hvad GPS-senderne kan bruges til. De har ikke ønsket at stille op til et interview, men har i stedet sendt en mail, hvor de skriver, at de anbefaler deres medlemmer at opliste de konkrete formål med GPS-senderne.